Vi står her i Indre Berlin, og vi står netop ved Checkpoint Charlie, hvor det her det er en del af muren. Det er en lille intro på, hvad vi kommer igennem, og vi har så valgt som emne at tage kulturforskelle fra det tyske og det danske. Så nu skal vi ud på en lille tur, hvor vi ligesom belyser de forskellige ting, og så får I nogle billeder og nogle små videoklip. Man kan stadig se tegn på de tyske ungdomsoprør, som prægede i tiden efter krigen, da der er meget graffiti og andet street art på gaderne, som man kan se her på de her klip, som vi har optaget. I dag er den tyske befolkning meget lukket omkring deres personlige oplysninger. Det er de på grund af både 1. og 2. verdenskrig, hvor blandt andet Adolf Hitler brugte deres personlige informationer imod dem selv. Det har jo selvfølgelig gjort, at de er meget private om den nu til dags. Muren har gjort, at man er meget beskyttende over for ens personlige informationer. Christian fra Visual fortæller: I Danmark har vi digitaliseret næsten alt, såsom online-tjenester som Borger.dk, e-post og NemID for eksempel. I Tyskland er dette endnu ikke i brug. Alt foregår manuelt. Mange har store ringbind med alt det, som vi i Danmark har til rådighed på internettet. Registrering af ny adresse gør mange stadig manuelt hos borgerservice. Noget af det street art, vi stødte på turen, havde stærke referencer til Berlins mørke fortid under Hitlers domæne. Som det vises på billederne, og er alment kendt, så byggede man efter krigen en mur for at opdele Berlin mellem de allierede og Sovjetunionen. På trods af, at konflikten ikke længere er aktuel, har det stadig stor indflydelse på byen, tyskernes mentalitet, og ikke mindst er det blevet en stor turistattraktion for omverdenen. Tyskerne er stadig bevidste om deres mørke fortid i Berlin, hvilket de også fremviser med stolthed, fordi de vil vise omverdenen, at de er noget videre. Derfor har de også fastholdt nogle af deres monumenter fra krigen, for at vise hele omverdenen, at de er bevidste om deres mørke fortid, men at det trods alt er fortid, hvilket man også ser på de her billeder af Checkpoint Charlie. Alt dette resulterer i, at i dag er, som nævnt, tyskerne meget personlige omkring deres informationer. Berlin er som bekendt en by med mange unge mennesker, og er kendt for at være trendsættende inden for blandt andet mode. Som det ses på billederne her, har de enorme butikker med eksklusive varer, som er svære at fremskaffe i andre dele af verden. Desuden er tyskerne også kendt for at producere nogle af verdens bedste øl, hvilket vi selv havde fornøjelsen af at smage. Det er godt, mand. Nu tomater. Og vi kører.